økonomiske kredsløb er svært at opfylde, fordi der er nogle indbyggede konflikter. I for eksempel Danmark har vi en lav arbejdsløshed, som er positiv, men også har den negative konsekvens, at det vil presse priserne op. Presset på priserne vil forekomme, fordi der kommer flere penge imellem hænderne på folk, hvilket vil øge det private forbrug og skabe en større efterspørgsel. Denne efterspørgsel vil virksomhederne gerne komme i møde, og derfor øger de så produktionen ved at ansætte flere mennesker, som så betyder, at omkostninger for virksomheden vil stige. Den øgede produktionsomkostning vil virksomheden gerne have betalt, så derfor sætter de priserne op. For at forklare, hvordan de forskellige sektorer i økonomien påvirker hinanden, anvender vi nemlig det økonomiske kredsløb. Det økonomiske kredsløb er en model over de transaktioner af varer, tjenester og penge, der foregår imellem samfundets vigtigste økonomiske aktører. Jeg vil gerne fortælle lidt om det økonomiske kredsløb. Vi starter her med virksomheden. Virksomheden låner nogle penge i banken, som de så bruger til at producere nogle varer. Det gør de i udlandet, så derfor sender virksomheden nogle penge til udlandet, for at udlandet så kan sende varerne tilbage til virksomhederne. Virksomhederne sender varerne ud til husholdningen, hvor de så betaler selvfølgelig virksomhederne for varerne. Virksomhederne har også nogle afsparinger i banken, og virksomhederne skal betale deres skatter til skat. Skat, de betaler løn til husholdningen, men selvfølgelig skal husstanden også betale deres skatter. Og så har husholdningen også nogle afsparinger i banken, og de låner også nogle penge i banken. Husholdningen, de køber selvfølgelig også varer fra udlandet, som så går til udlandet. Og skat, de har nogle opsparinger i banken, og banken skal selvfølgelig også betale skatter, ligesom alle andre. Og så skal skat, de betaler nogle penge til virksomhederne, for at de kan reparere veje og skoler og offentlige institutioner.